Yes, nu vil vi forklare om, hvordan man laver skærebordsautomatikken. Vi starter med at tænde for tærskværket og skærebordet. Når vi så har gjort det, så trykker vi knappen ned herover. Så kan vi så se ude nu, at den står lidt over jorden, eller en del over jorden. Når vi så gerne vil have den ned i den ønskede højde, så trykker vi på knappen til at køre skærebordet ned med. Så kører vi ned i den ønskede højde. Det kan fx være der. Så stiller vi med knappen nede, så trykker vi på R her på kørehåndtaget. Så kan man høre, at den giver det bip. Når den så har kørt det bip der, så kan vi så køre den op. Og så kan vi trykke på R-knappen igen, så kører den ned i den ønskede højde. Det kan vi så gøre med toeren også. Så sætter vi den i midten, og så kører vi den op til den ønskede højde. Og så trykker vi på R-knappen igen. Så siger den bip, og så er den ønskede højde valgt. Så kan vi køre den op, trykke på knappen, så kører den ned i den ønskede højde. Og den tredje funktion, så kører den efter marktrykket eller slæbeskoene. Så kører den efter, hvor ujævnt terræn det er. Yes, nu indstiller vi max stuphøjde. Vi kan trykke på knapperne hernede. Pilen nedad, så flytter vi op og ned i terminalen, og så enter-knappen den er der, og escape-knappen den er der. Vi trykker så ned på den der, så trykker vi enter, eller pil ud, og så trykker vi pil ud igen, og så trykker vi ned, indtil vi kommer til max stuphøjde. Trykker vi der, enter. Så løfter vi den op til den maksimale stuphøjde ved at trykke på knappen her til at løfte skærebordet med. Den siger vi, den vil vi gerne have der. Så trykker vi enter. Kalibrering lykkes. Så trykker vi escape hernede. Så trykker vi escape. Så prøver vi at køre skærebordet ned. Når vi så kører skærebordet ned her, så trykker vi 2 gange på R-knappen her. Så kører den op. Yes. Så vil vi kalibrere tærskronen nu. Så bruger vi de 4 knapper hernede, og den der, enter-knappen og escape-knappen. Så vil vi så gå ned på den der, hvor vi så trykker på pilen ud, for at gå ind på svensknøglen. Når vi så går ind på svensknøglen, så kommer tærskbordstillingen så der, så trykker vi enter. Når vi så har trykket enter, så står der, at det er vigtigt at valge den rigtige tærskebro, og det har vi så. Så står der, kalibreringen er påbegyndt, og kalibreringen startet. Justerer tærskebroen spillerum til 10 mm, og det har vi så gjort. Så trykker vi derefter enter, når vi er færdige med det. Sådan der, så er den kalibreret. Yes. Vi vil så nu kalibrere vores solde. Vi går så ind her, og så trykker vi over her på svensknøglen. Trykker vi over på oversolde. Det er den vi starter med. Vi vil så køre enten med den her over til der står op og sige, altså oversolden. Eller så kan vi trykke på knapperne nede bagved, som Morten vil vise lige om lidt. Når vi skal kalibrere vores oversolde, så kan vi se på skala her, at den står på 15 lige nu, eller sådan noget den stil. Og så den skal så køres helt i 0, og det gør vi via de knapper herovre. Vi ser, den står i 0 nu, og så skal den køres op på 6. Og det er der. Når vi så har trykket eller kørt den helt i bund, og så åbner den igen solden, så trykker vi enter, sådan her, og så skriver den, at kalibreringen lykkes. Så er vi færdige. Vi har motorgear her, hvor vi så har en oliekobling indvendig, hvor vi så kan trække remmen til vores tømmersnegl, hvor den så går ud her, og går ud i en kæde, hvor der er en springbold i den der, hvor den så trækker kæden her til tømmersneglen. Så her på motorgear, der har vi så også en remskive mere, der går ud her, og så trækker den her ned til vores variatorskive, vores hydrauliske variatorskive, som går ned her på vores fjederpåvirkede variatorskive, som trækker herhen til vores tærskecylinder. Og så herhen bagved vores tærskecylinder, der er der en rem, der går herop til vores halmbinde. Ja. Og så herhen
på den hydrauliske variatorskive, der har vi også en rem, der går herned. Den der, den går herned bagpå, og går ud her til en skraldkobling, som vi kører ned til vores returelevator, retursnegl. Og så herinde, der har vi også en, en rem, der går her bagfra, går herover og sidder på der, og det er så til vores ryster. Så har vi her, herfra, deroverfra, ind på den der trækker vi så ned her også, og ned til det her remhjul, hvor vi har herinde, den der arm, den styrer så solene. Yes, vi har samme remskive heroppe fra motorgear af, som går ned her, ned til, som skal trække halmsnitteren. Herinde bagved der har vi så trækket til halmsnitteren, hvor den her rem her, den så går ud, helt ud i enden til halmsnitteren. Vi kan så ændre gearingen på at pille remmen af, og sætte den over på det lille tandhjul, og sætte den på det store tandhjul ude ved halmsnitteren. Så ændrer vi jo gearingen. For at koble halmsnitteren fra, så trykker vi på den pæl heroppe, og så trækker vi den ud. Så går den bare i friløb, og så kører den ikke med snitteren. Så fra den hydrauliske variatorskive på den anden side, går der en aksel her igennem, og fører træk over på den anden side til den her, hvor vi så har en rem her, der går op til den der, hvor der går en aksel igennem der, og trækker kæden her til vores snegl op til korntanken. Og så, hvis man følger den, så er der også en kæde herinde, som går op i toppen af kornelevatoren og trækker kornelevatoren. Så herom på den her, eller på den samme variatorskive der har vi en træk, der går herned til et remhjul, hvor den så trækker, eller kæden, den anden kæde om den her side, det går herom til indføringskæden, til at trække indføringskæden, og der sidder der en kobling også. Så her om bagved der har vi en rem, der går ned her, på der, til vores svarter eller kerneudskiller. Den her, der kan vi så, hvis vi justerer den her, så kan vi pille remmen af og sætte den på en herude i stedet for. Så finder hakkeren her. Så kan vi pille på der, så man laver en anden gearing. Og her, det håndtag vi har her, det kan man så stille herned i stedet for. Og så kan vi hæve eller sænke broen efter meget luft vil have den. For eksempel raps, det fylder en del, så skal vi have den herover, hvor der så er mere luft inde over broen. Her der har vi så remskiven, som bliver trukket over fra den anden side af til at trække solene med. Så har vi soltrækket herinde bagved. Som vi kan se her. Så her, der sidder der en sådan arm, kan man sige, hvor den så bliver trukket af den her aktuator herovre, som kan køre den frem og tilbage for at ændre højden på remhjulet i forhold til, hvordan den sidder remmen på remskiven. Den trækker så den her remhjul hernede, hvor den så trækker blæseren til værket. Batteriet. Yes, så har vi remskiven heroppe, hvor den så bliver trukket hele vejen ned her. Og heroppe der er der så en gennemgående aksel hele vejen igennem. Og det samme er der så hernede. Den trækker jo så indføringskæden indvendigt, og så går akslen så ellers bare over i den anden side, som går i vores P2. Og så i vores slug, der går der en gennemgående aksel, der går på vores P2 her, som kommer ud i vores, det der styrer vores knivbjælke og vores vinde. Og herinde på den side herinde, der sidder der en variatorskive, som der er elmekanisk, sådan at vi kan styre vores vinde, hvor hurtigt den skal køre, op i vores kabine. Og hernede, der sidder vores rem. Der skal sidde en rem her til vores wobblebox, til vores, det er en gearkasse til knivene, så de kører frem og tilbage. Og her, der skal sidde en kæde her også, til vores indføringssnegl. Og her der har vi også en kæde til det store tandhjul her, til vores vinde, som der går på et lille remhjul her, som går ud til vores den selve store vinde der. Ja! Ja, for fanden så start dog!